Vil du øge din omsætning på nettet? Så vær interessant. En animeret video fastholder besøgende på din hjemmeside og kan sprede dit budskab til alle på Facebook, YouTube, mail og smartphones. Lad os sige, du er indretningsrådgiver. En mulig kunde søger rådgivning. På nettet udvælger hun din og en ny konkurrerende hjemmeside. Du har en flot hjemmeside med alle dine gode råd. Alle du kender elsker dine idéer, men på din hjemmeside er der kun tekst, links og mere tekst. Fint for søgemaskiner, ikke fint for travle mennesker. Kunden søger, men vil frustreret hoppe videre til den anden hjemmeside, for lad os være ærlige, ingen læser meget tekst på hjemmesider i dag. Men de vil gerne se en animeret video, hvor man hurtigt får produkter, kontaktmuligheder, tidsforbrug og økonomien præsenteret. Nu griber du kundens opmærksomhed, kan fastholde den længere, skabe resultater og dermed øge din forretning. Undgå at blive et dårligt eksempel. En animeret video fastholder kunderne på din hjemmeside. Forklarer din forretning kort og meget bedre end tekst. Øger antallet af henvendelser. Kan sprede dit budskab på Facebook, YouTube, mail og smartphone. Spar dig penge. En video lever længere end annoncer. Bliv synlig for dine kunder. Kontakt BeWebs kreative team. Sammen skaber vi en unik video, der forklarer dine kunder præcis det, du kan, og som de kan dele med alle dem, de kender. Dine potentielle kunder. Vi glæder os til at høre fra dig.